Altså det ultimative ville være en form for model, hvor man stoler på det folk siger. Altså ligesom at du behøver ikke at bevise hver eneste dag, at du er en pige. Du behøver ikke at skulle til nogle samtaler med nogle mærkelige mennesker, for at du kan få lov til at være en pige og have et pigenavn og CPR-nummer og sådan. Så det vil være det endelige mål, er helt klart, at hvis folk kommer og siger, hør, det kan godt være, jeg ser det ud, men jeg føler mig faktisk sådan her. Altså tror man på det og siger, okay, fint nok. Jeg synes helt klart, at vores behandlingssystem er utroligt dårligt. Altså det er et af de dårligste lige nu. Fordi det er sådan meget Sexologisk Klinik har monopol på den her behandling. Så der kommer i sidste ende til at sidde en lille håndfuld af mennesker og rent faktisk afgøre en persons liv. Hvad nu hvis de ikke kunne lide mig? Det danske systems behandling af transseksuelle er utilstrækkelig og enormt blokerende, fordi der er ikke nogen, der hjælper os. Der er mange, der rigtig gerne vil forhindre os i at gøre noget forkert. Altså vi bliver set på systemet som psykisk syge, og når man bliver set på som psykisk syge, så ved man ikke, hvad der er bedst for en selv. Og der er lidt det issue med at behandle transseksualitet som en psykisk sygdom, ved at man, det bliver mere sådan, at psykiske sygdom vil man jo gerne have til at gå væk. Så man vil gerne have transseksualiteten til at gå væk. Sådan så jeg vil være en mand igen, for eksempel. Ikke? Og der kan man jo kigge hen på nogle af de der religiøse organisationer, man hører om, for eksempel fra USA, som prøver at afvende folk fra at være homoseksuelle, for eksempel. Det er jo ganske forfærdeligt at se på. Det er jo ikke fordi politikerne eller sundhedsvæsenet eller nogen som helst selv har fundet ud af, at der er noget galt her. Det er jo os, der har skulle råbe op i lang tid. Jeg skal selv betale for al min behandling, alle mine hormoner, og også jeg går til laserbehandling for at få mindre skægvækst og sådan. Jeg betaler det hele, jeg får ikke noget støtte. Ja, det er mange penge, man skal betale, specielt for en SU.